Jamen, en rigtig god 1. maj, og tak fordi jeg måtte komme på Engen her i Grindsted. Det er jeg rigtig glad for. Hvert år, når jeg får invitationen fra LO, lokalafdelingen Billund, jamen, så bliver jeg glad. Fordi den her politiske markering, vi har i dag, det er faktisk, når vi ser bort fra... Kjeldbæk, han siger jo til mig hvert år, at nu skal jeg holde en meget kort tale, og det har jeg altså også bestræbt mig på i år. Jeg har kun 8 sider med, og han har sagt, at, at jeg får omkring 10 minutter. Men lad os starte med en skål. Jeg har desværre kun fået en halv... jeg skal nemlig også spille fodbold senere på dagen, så jeg må ikke møde Birus op med en skål.